Og jeg går ud fra redstone, det skal symbolisere blod. Er det, har jeg ikke lige styr på, men hvad er det her for en sjov blok? Jeg gætter på redstone. Ja, det er redstone block. Eller over faktisk. Ja, okay. Vi skal vel stå på de her pressure plates, ikke? Nå, de her er selvfølgelig. Så lige har tænkt før, at du Åh sagde nej. noget spade herovre. Hvad Åh nej, fanden? åh nej, åh nej, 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 et skud til, og jeg er Stod der død. Skeleton King? Det kan godt, men jeg var død. Ej, Jeg dør sgu også. så spawner jeg kraftedeme helt Jamen, alligevel. de er jo over det hele. Hvad siger han? Skeleton King, wake up, you have visitors. Tror ikke, det er Skeleton King den der ting says, der. Den der, du har lavet i dit Snapchat også. Den what? der film. I was not sleeping, I was waiting. Kill them all. Kill them all. Der er fucking mange Nej, dernede okay, der. okay, tid til at være Hold, man sniper. beholder også sine levels, når man dør. Ja, det er det. Dejligt. Han bruger vel den der ting, keep inventory, Okay, filter nu eller skal du sådan. dø, du skal. Åh nej, det var ikke så godt. Ej, nej, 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 nej. Okay, nu er det nok. Nu er det fandme nok. Du kan bare TP til mig, hvis du ikke gider at gå hele Ej, vejen. jeg hopper hele vejen herned, fordi jeg er så sej. Ja, du er... Jeg er en slug monster. Wow, og jeg har spist al min fucking steak. Nå. Og der er flere monstre, jeg venter lige på dig. Nå, Lad ja, os du... fortsætte. Nej, smadre, jeg kommer hele tiden til at smadre de der fucking fakler. Jeg kan ikke smadre den der. Åh, gud. What the hell? Det går meget godt, hva'? Ja, det går fandme godt. Jeg hælder lidt til normalt. Hvad med dig? Jamen, det gør jeg også, det gør jeg også. Vi skal måske bare have taget easy. Jeg må recommend it. Men jeg forstår ikke, Ej. hvordan kan en et tryk på en knap ændre, hvor meget health sådan en dude har, altså. Men hvorfor skader de så meget? Jamen, jeg ved det virkelig De har ikke. enchanted buer og svært Altså, ved jeg. hvad hedder det? Skeletterne, de kan jo have enchanted buer. De Men skal jo han tage kan jo ikke få mega zombierne puk. til at, han kan jo ikke få zombierne til at skade mere. Fordi de kan jo ikke bruge de der svær, de har. Det er bare til LOL. pynt. Den skød mig. Den havde en bue. Zombier kan ikke skyde. Havde den ikke en bue? Jo, men det er jo nok bare for pynt skyld, smart. Ja. Og jeg fik en chestplate, nice. Power 1. Det er bare en standard bue, den gider jeg ikke. Ja, det er fint. Og vi har en fejl. Nej, der er en bue. Nice. Og den sutter, den gider ikke af. Så sekunder. Jeg skal lige have det. Og der er en bue. Ej, det er sgu da den samme. Jeg synes, du er stor fed nirpik, det gider ikke af. Ej, dø. Racist, mand. Ah, nej. Kan I to ikke bare lade være med at være så grimme? Hvorfor kan I ikke bare lade være med at leve? Ja. Sig mig, dø da! Og jeg fik endnu sådan en fucking bue. Okay, hvor skal vi hen nu? Chain boots, chain boots. Amigos, der er amigos. Og det her, vi skal jeg hen. Har alt Aha. for meget loot. Hey, Nivlej, der er et håndtag her. Det kunne være nice, hvis man kunne også sælge ting. Der er sådan en håndtag herinde. Er det det? Ej. Dag. Åh oh, nej, cave spider. Min edderkopper. Åh oh, nej, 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 oh, nej. Nå, jeg ved sgu da selvfølgelig godt, hvad de der difficulties betød. Det var selvfølgelig, hvad for en difficulty, vi skulle spille i Minecraft. Hvad er det her for en bombe? Nå, det er en spider eye. Jeg troede, det var en bombe. Åh, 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 åh. Hvad var det der i? Et ret godt svær. Sharpness 2, Bane of Atropodes 1, Smite 1, Unbreaking 10. Men tager du bare. Det er mit nye svær. Har jeg så noget, jeg kan give til dig i stedet for? Der er en kiste med herovre. Ja, den her, du tager bare hvad end der nu er i dit. Der er... Hold det kæft, det er noget af... Er det også et Det er noget af en chestplate. Protection 1, Blast Protection 1, Unbreaking 10. Skal jeg så tage den, eller hvad? Ja, det gør du bare. Så er vi sådan færdstillet. Hold da kæft, der er nok meget udforsker. Hey, der er en kiste mere med en psykopatbue. Den tager du også bare. Okay, det er jo første mølle princip. Åh, oh, der er en syg hjelm og en syg boots. Eller det ved jeg faktisk ikke engang, om de er, men... jeg regner med, de er syge. Jamen, når jeg ligefrem når jeg er sådan en kist og ikke er mob drop, så regner jeg det med, at de er sådan rimelig syge. Det er ikke meget mørkt lige pludselig. Gør det det? Det er ikke mørkt over det hele. Jo, what the fuck? Nu bliver det lyst igen. Hvad har vi af effekt? Vi har blindness.
Tror ikke, det er et eller andet meningen. Jo, det er sådan en potion-effekt. Nej, snak. Det er måske sige, at han har sgu gjort det godt. Nå, jeg tror, vi skal have noget ball. Har du bukser? Ja, det ville sgu være lidt akavet, hvis jeg ikke havde nogen. Ej, nu tænker jeg mere på... whatever. Det kan være lige meget. Jeg hader det. Darkness will consume you. Oh, okay. Nå, prøv, det er så er det meningen, jo. Prøv at forestille dig et skelet her, ikke også? Vi vil jo være døde. Oh my god, det her er sejt. Man kan bare falde ned her nu. Okay, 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 vi tager randet. Jeg tager randet. Hvordan har han lavet det her? Åh nej, ikke legs, bare ikke tak. Hvordan har han lavet det her awesome noget her? Det ved jeg ikke. Åh nej, åh nej, det er ghast. Nej, løb. Åh nej. Hvor mange er der lige? Hvor mange? Jeg synes, jeg har et kæmpe gangbang. Jeg følger bare dig, jeg kan ikke. Hvor skal vi hen? Jeg ved ikke, hvor jeg... Kåber bare, at det her det er tæt. Åh nej, der er en enderman. Åh nej, ikke kigge på dig. Jeg kan ikke se lort her. Prøv, måske skal jeg lige... Og de er tekstet som Slenderman. Kæft, mand. Hvor er hvor er den Slenderman? Kæft, krank. Jamen, de er fucking spooky. Åh nej, har du nu gjort den surball? Jamen, jeg stod lige foran mig. Jeg blev skidt af bange. Jamen, du skal sgu da ikke kigge på den for helvede. Nu bliver jeg nødt til at æde rådden kød, fordi at... Åh nej, en zombie, nu skal jeg den unden lyn med bare væk herfra. Her der. Okay. Hvor fuck skal jeg hen? Ikke de der lyde der. Yes, den røg ned. Den er jo, de er jo syge i hovedet, de lyde. Nej, hvorfor sprintjumpede du ikke, din fede abe, mand? Nej. Nå. Og jeg kan se mappet. Nej, nu bliver det mørkt. Fuck, lige der, men der er nogle enkelte... Åh, lol, jeg kan se dem mærket. Okay, lad mig... Jeg prøver lige... Nå, pis, nu er det mærket. Åh, nej. Der er bare endermænd over det hele. Åh, nej. Jeg er zombie, nej! Dumme zombie. Gå væk. Yes, den røg ned, nu er den væk i hvert fald. Men man kan lige nå at se mappet. Hvor skal vi hen, Nej, jeg kan ikke fucking ikke nå at se det. Jeg tror altså, vi skal... Okay, jeg har ikke jeg så meget... Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Jeg tror, jeg er langt. Vi skal bare gå langs kanten. Der er en enderman, den har ikke set mig. Der er endnu en enderman, den har ikke set mig. Der er en blok. Man kan ikke sprint. Nå, fuck, man er bare syg i hovedet til at lave de her maps, eller hvad? Det er jo det, man kan ikke sprint. Er det blevet lyst nu? Nej. Nå, det kunne være, fordi jeg fandt sådan nogle pressure plates. Hey, jo, nu blev det lyst. Hvorfor? Ja, herovre. Man kan godt sprint, man kan bare ikke, når man har det der blindness. Det er det. Ja, det er jo nok, at jeg trykker på de her ting her. Okay, jeg er klar. Og de der slendermænd, eller hvad fanden. Okay, jeg tror, ja. Lad os komme væk herfra. Okay, boss fight. Okay, nu kommer han. Okay, lad os. Special abilities. Jeg skal lige hurtigt... Nå, pyt. Okay, det her det er fucking nice. Welcome to my domain. Tak. Can you please die? Nej, tak. Wow, fuck, han er nice. Han har sådan en krone. Fuck, hans knockback er bare sygt på den der bue. Han er en zombie. Jamen, det er lige meget, vi koncentrerer os fucking med den her. Men... Har du... hans knockback er så sygt. Taste my sword, you goddamn nigger. Og jeg er ikke racist. Hvor meget liv har han lige? Meget. Jeg bliver bare med at skyde ham. Minions help me. Nu kommer der minions. Minions er et normalt RPG ord for pets eller minions. Dø med dig. Er han stuck? Er han stuck. Man kan heller ikke skyde mig, det er fucking godt. Nej, nu er han fri. Nej. Men han kan knockback gør heldigvis intet med mig. Er du ikke rar dø? Ja, det siger jeg altså også. Jeg har ramt ham 100 gange, seriøst, det har jeg altså. Han må have... Yes! Han døde. Han. Okay, han døde. Og jeg fik hans krone. Den må du godt få her. Hvad for en krone? Ja, lort. Hvad fanden kan den? Ingen. Ja, yeah, nu er jeg kong. Og jeg fik fucking hans bue. Power 2, Infinity 1 og en... Hvorfor fuck havde han så meget knockback? Han burde sgu da have punchen 10 eller sådan noget. Ja, og jeg fik også nogle mega syge legends. Kom se. Kong Hellgast.
kan være forskellen. Okay, de giver lidt mere armor. Jeg er the Hellgast King. Yeah. Nej. Ja. Nå. No. Vi skal vel finde sådan en jukebox, den er heroppe. Yes. You have killed the skeleton king. Impressive, I guess. Og jeg fik to golden nuggets. Man kan bare craft over det hele. Den har jo ikke rigtig noget at craft med. Her. Nå, jeg fik sådan ekstra den der bue her, Bal. Jeg smed en bue til dig. Tak. Var der en kiste? Nu har jeg tre buer. Jeg skal altså lige smide nogle unødvendige ting. Hang on. Tre buer, jeg har... fem. Hvorfor det tog mig så lang tid at sige, det ved jeg ikke, men... Jeg har fem. Jeg skal til at sige... Nej, shit, nu kommer jeg til at køle den ud. Before engaging any Herobrine's acolytes... Hvordan kommer vi lige derind? Nå, okay. Ja, jeg skulle bare gå ind fra siden. Hvor kommer vi ved nether? Wow! Nice, vi kommer op ad en grav. Oh, ja. Nå, det er her udenfor. Wow, de der, oh my god, regnen dræber mine fucking mine frames. Gør den. Ja, vi gør lige sådan der. Ja. Jeg kører stadig på 280. Ja, men du har også fucking en Alienware, og det er der jo ikke alle, der er i position of sådan en, vel? Nej. Nå, vi skal over til Victor. De rådede os i hvert fald til. Jeg har fandme, jeg kan også købe for fucking mange steaks. Jeg har 29 rotten flesh. Jeg er god, jeg er simpelthen god til det der metal, altså, jeg ved du hvad. Okay. Hej Victor, ting. Hvorfor kan jeg ikke højreklikke? Åh, så kan man få... Kan jeg ikke bruge den samme villager samtidig, det kan jeg så ikke. Nå. Ej, de koster fucking 4. Hvad har ham der så? Han har sådan noget golden nuggets ting. Nå. Jeg har sgu ingen golden nuggets. Nej, men jeg har to. Vi skal nok ind til boss. Ja. Ej, jeg kunne have fået instant health potion. Åh oh, ja, jeg har flere end jeg laver rotten flesh i min ender chest. Splash potions. Åh, jeg kan ikke bruge ham, når du bruger ham. Nå, jeg skynder mig lige ud af ham. Åh, oh, et ben, det er mit. Giv mig mit ben. Skal jeg knæppe ham? Jeg havde ikke tænkt mig at knæppe ham for helvede. Så, eller... Så er der masser. Okay, jeg har ikke brug for det der. Jeg har ikke brug for det der stensvær. Jeg har ikke brug for det der. Jeg har ikke brug for alle de her fucking buer. Jeg har brug for... to. Okay, jeg kunne faktisk godt lige tage det her stensvær. Der har vi nogle pile, og vi har sådan en der, og... Potion of Regeneration... Like videoen, hvis du elsker monster. Nej. Ja, gør det. Hvis bare for sjov. Bare like videoen. Alt det, du har lært. Like videoen. Kan jeg godt sige. Du fortryder det, hvis du ikke like videoen. Hvis du glemmer at like videoen, så vil noget forfærdeligt ske. Præcis. Det jeg siger. Nå, skal vi fortsætte? Der kommer Skeleton King efter dig. Hvad var det? Stod der ikke, at der var 6 bosser, og vi har allerede spillet, at vi har spillet en halv time, og vi har kun klaret den første? Det er i orden. Og de bliver sikkert sværere og sværere at tage længere ja, længere. Ja, altså, det er bare det, du. Jeg elsker sådan nogle lange adventure matches, hvor man bliver fanget af historien, eller hvad kan man sige? Altså, han har også bare gjort et fucking godt job. Nå, lad os nu se, om vi kan komme indenfor.